Skal staten sætte pris på liv? Jeg hedder Jonas Herby og kommer fra Cepos. Danmark har været igennem en nedlukning på grund af coronavirus. Mens der omkostningerne ved nedlukningen mål med gevinsten i form af sparet menneskeliv. Det er en hård diskussion, der får mange til at stejle, og jeg forstår det 100%. Det her det er ikke et spørgsmål om at sætte penge over liv. Penge har ingen værdi i sig selv. Det er ikke en tilbedelse af kolde kontanter over varme menneskeskæbner. Men penge kan både købe os livskvalitet og længere liv. Så sat lidt på spidsen er diskussionen om prisen på liv, altså en afvejning mellem livets kvalitet og livets længde. Eller et valg mellem, hvilket liv der skal reddes. Som individ er vi vant til at lave denne afvejning. Du kunne måske købe en mere sikker bil, hvis du var villig til at undvære andre goder. Men i sundhedsvæsenet, som i høj grad er offentligt, der er det ikke den enkelte, der vælger og betaler for behandlingen. Derfor må det offentlige afgøre, hvornår omkostningerne står mål med gevinsterne. Det gælder også i andre sektorer, f.eks. transportsektoren eller miljøsektoren. I alle disse situationer, der sætter staten altså en pris på et menneskeliv. Det gør den, fordi vi ved at sætte pris på liv bedre kan sikre, at vi får mest mulig værdi for pengene. Det går ikke, at vi bruger 10 millioner kroner på at redde ét menneskeliv, hvis de samme penge kunne have reddet fem liv et andet sted. For så redder vi fire liv mindre, end vi kunne. Det er et udnyttelse af samfundets ressourcer. Det er værd at tilføje en vigtig pointe her. Begrundelsen for at anvende samme pris hænger dybest set sammen med, at vi betragter borgerne som lige meget værd. Vi vil betale lige så meget for at redde en mand fra Vedbæk fra at dø af prostatakraft, som vil betale for at redde en kvinde fra Lolland fra at dø i et trafikuheld. Og her kommer vi til et vigtigt punkt i debatten om corona. Hvis vi bruger væsentligt flere ressourcer på at forhindre dødsfald relateret til corona, så bryder det med det centrale princip om, at vi skal behandle borgerne ens, og at vi skal få mest muligt ud af ressourcerne. Hvorfor skal kraftpatienterne og fra nedprioriteres i forhold til corona coronapatienter? Alt det her det er ikke noget, som kun liberale økonomer mener. Mette Frederiksen har også lavet denne afvejning mellem liv og omkostninger. For hun kunne godt have lukket mere ned, eller undladt at lukke op igen, og i hvert fald på den korte bane, have reddet flere menneskeliv. Men det gjorde hun ikke, fordi omkostningerne blev for høje. Reelt set går diskussionen altså alene på, om regeringen og Folketinget har holdt sig til de priser på liv, som vi normalt anvender, eller om de har givet køb på principperne om ligebehandling af borgerne, og om at redde flest muligt for et givet budget. Og her tyder de analyser, der indtil videre er lavet, altså på, at vi med nedlukningen har betalt langt mere per reddet liv, end vi normalt gør. Og det er et problem. Der har været en bred vifte af nedlukninger, og nogle af dem har sikkert været gode, mens andre har været rigtig, rigtig dårlige. Men meget tyder altså på, at man skulle have lukket mindre ned, end man gjorde. Men det største problem i mine øjne er, at regeringen og Folketinget ikke har vist større interesse for at udnytte ressourcerne effektivt og behandle borgerne lige. I hvert fald ikke følge det materiale, de har lagt frem. Det er klart, at de analyser, der er lavet, de er usikre. Men alternativt, ikke at have en pris på liv og ikke at forsøge at styre efter denne pris, det er værre. For uden en ensartet pris på liv, sikrer vi ikke, at vi får mest muligt for ressourcerne og at borgerne behandles ens af staten. Jeg håber, at du også synes, at det her budskab det er vigtigt, og at du liker og dele videoen. Tak fordi du så med.